Folk spørger mig tit, hvad der holder mig kørende og giver mig den energi, jeg skal bruge. Coach Sarli, du træner og coacher dagligt, så hvad er den hemmelige opskrift på at holde kroppen i gang? Motion, søvn, god kost, men jeg må indrømme, at mit hemmelige våben, det faktisk er kollagen. Det lyder ikke specielt mandligt, men jeg lover dig, det virker. Mange tror jeg, at kollagen er noget, kvinder tager. Ja, og det synes jeg jo egentlig er en kæmpe misforståelse. Kollagen er ikke kun til glød i huden, det er til dine sener, det er til dine led, det er til dine muskler, dit bindevæv. Hele 85% af kroppens kollagen sidder faktisk i ledbånd og sener, som du bruger, når du bevæger dig. Når man træner hårdt, så udsætter man kroppen for belastning. Kollagen hjælper med at genopbygge, så du ikke bare bliver stærkere, men også holder længere og restituerer hurtigere. Så du tager kollagen fast? Jeg tager det faktisk hver dag. Jeg bruger BioSteels Collagen Powder Blend, som er en fast del af min rutine. Især fordi den har 5 forskellige typer kollagen, og det har jeg altså ikke set nogen andre steder, og det gør altså en forskel. Hvad med smag og kvalitet? Der er 8,61 gram hydrolyseret kollagen og 50 mg C-vitamin. Kroppen den der altså ikke selv C-vitamin, og uden det ingen kollagensyntese. Det er ren biologi, og så smager den af appelsin og mango. Det er ret lækkert. Og hvordan passer det mere konkret ind i din rutine? Jamen jeg tager det 30-60 minutter før træning. Det er der kroppen kan bruge det bedst. Og det er før jeg selv træner eller skal ud og coache. Sidste spørgsmål. Har du et råd til andre mænd? Ja, det har jeg. Kollagen er også til mænd, og det gavner din træning. Så drop fordommene. Drik nu din kollagen.